I denne lille video vil jeg vise dig, hvordan du ændrer kampdatoen, hvor der er bare sat et ugenummer ind, eller en fast dato, som i ABCD Vest. Når du er logget ind, så kan du enten klikke på ikonet for, kampe og resultater her, ikonet med pokalen, eller på dashboardet her forsiden kan du klikke på indtages kampresultater. Så får du vist en liste over de hold, som du har, og kan klikke ind på et af holdene. Og for de hjemmekampe du har, er der nu en blyant for et redigere-symbol, hvor du så kan klikke på her. Og så kan du angive en dato, og gerne i uge 18, som I er blevet tildelt det her. Den er så også highlightet med gult. Det kunne godt være, at man gerne vil spille om tirsdagen, og vi vil gerne spille klokken 16:30 gem. Og i uge 20 hernede, der passer det måske ikke, det passer måske bedre i uge 21. Så kan man også godt vælge en dato i uge 21 tirsdag, og det kan være det klokken 16, og sige gem. Så får man at vide, at man har overskredet den her fastsatte uge, og en e-mail bliver sendt til turneringsledelsen, som skal godkende dette. Og det vil vi så gerne, og så siger vi OK til det. Så nu bliver der så sendt en e-mail til turneringsledelsen, og du får også en kopi af den. Så den ser sådan her ud. Og når turneringsledelsen så har godkendt den, så vil datoen stå til troende. Alternativt så har så turneringsledelsen afviser den, og så må du finde en dato, som passer bedre. Og det skal du så gøre for alle dine hjemmekampe. Og på et tidspunkt så udholde det også, og så kan du se om dit passer, og hvis ikke det passer, så må I lige snakke sammen og finde det rigtige. Men den del af det er nøjagtigt med til, som det altid har været.